Jeg hedder Henrik, jeg er 52 år gammel, og som det jo er, når man kommer lidt op i alderen, begynder man at gå og døje med nogle småskader. Jeg har gået og døjet med en skulder i 5-6 måneder. Bevægelsen blev mindre og mindre. Så fandt jeg frem til fysioklinik hernede ved Mike, og allerede efter den første behandling, der kunne jeg mærke stor forskel i mine bevægelsesmuligheder med min skulder. Og efter 4 behandlinger, der er jeg faktisk smertefri og har fuld bevægelsesrange i min skulder, så jeg kan varmt anbefale dig, hvis du har den mindste skade eller den mindste optræk til skade, så prøv at kigge ned til fysioklinik.